Og velkommen. God aften. Velkommen til det gamle Monko TV. Det er en gammel, tyk førtidspensionist, der render rundt i en lejlighed alene. 20 år og laver 100.000 videoer. Og ikke har nogen penge og sådan ting. Men nu er det blevet mandag en ny uge. Og jeg har kun sovet 5 timer i nat. Min computer er lige crashet med Echo Game. Jeg er mega søvndrukken og sådan nogle ting. Jeg har mikrofonen fra den sidste time. Jeg render rundt ude i nørken der og laver ikke noget og fælder kaktusser. Nu vil jeg sætte pomfrit over. Så vil jeg gå tilbage online. Klokken kun 4. Jeg har ikke tænkt mig at bare ligge og kloge Netflix nu. Jeg mener, jeg har en sæt pomfritter tilbage. Så det synes jeg, at vi skal sætte over her. Nej, det er med grill. Nu kan jeg ikke engang huske, hvordan... nej. Og den der er bare varmluft. Det her, det er med grill på. Det er ikke den. Så brænder de i hvert fald på. Og 180 grader. Yes, jeg mener, jeg har en sat pomfritter tilbage her. Den sted der. Havde jeg ikke det. Men så kan jeg jo ikke sætte, jeg synes jeg havde pomfritter der. Jeg skal ikke sparke den ind der. Gulerødder, jo det havde vi da, se her. Gulerødder der, der er til noget mere boulonkrop, skal jeg lade af her. Yes, men der er en også en svinkotlet, men den må så lave en gang til. Jeg har noget nyt bagepapir på. Det har jeg. Her. Nu kan jeg ikke huske, hvad jeg har været. Det her bagepapir her, det andet var noget, ikke noget andet papir. Det her bagepapir, ja. Det andet skal jeg jo nok bare smide, for jeg kan ikke huske, det er sådan noget madpackermand. Ja, det her. Hvad er det for det? Det her, jeg kan ikke huske, hvad det er. Det er noget andet, noget glat, noget, det er sådan noget lidt fedt. Jeg kan sgu ikke bare smide det ud, jeg kan simpelthen ikke helt overskue, når jeg har mange ting her. Det kunne godt lide en bagepapir, det her. Jeg ved da ikke, jeg skulle lide, jeg kan ikke overskue det. Det der ved jeg er bagepapir. Hvis nu er blevet alt for kompliceret, nu smider det her ud her. Nu vil jeg miste overblikket her. Så vælter mit spækbræt. Nu vælter det hele på gulvet her, det går rigtig godt. Lad os få sat dejligt på frit over her. Jeg har den gode kostgenskremerade her. Yes, jeg kan huske på, at jeg fik en halv time eller sådan. Men lad os så give dem 200, fordi de sætter dem ind i kold. Lad os give dem 200 grader en halv time. 200 grader en halv time. Kommer Ørning, vi kommer oven her. Det blev lidt for slatten sidst. Yes, hvad er klokken nu? Ja, klokken 16. Det er så klokken 16.30, yes. Jeg hopper bare online igen. Og spiller Echo Game. Det burde jeg ikke, men jeg kommer nok til at kunne sove nat. Så må I have en god uge også. Jeg skal ned i skralderummet med det der. Jeg må lave en pose med det. Jeg skal bruge den her tallerken her til pomfritter. Og min halv time. Lad os lige vaske den her
falder alligevel ned, hvad det ved jeg. Yes. Men jeg skal bare lige gennem den uge her. Og næste weekend, så mandag morgen, så om en uge, så kommer min første person. Så jeg husler alle de der regninger på tirsdag i en uge, tirsdag første søndag. Det er sådan set det vigtigt. Så jeg, når jeg gjort det, så har jeg betalt alt, hvad jeg skal for hele året. Og så kan jeg starte forfra igen til januar. Yes. Og til januar har jeg raske. Næsten hele år 2021. Jeg ved ikke hvor meget nu, det bliver ikke meget mellem 6 og 800 kroner og så. Kommer ind på, til det første afdrag laver de mega stort. Så skal man betale, du ved ikke, 6-10 afdrag og 6-800, hvor mange penge der er, så finder de selv ud af. De laver selv sådan en egen afdragsordning. Det er ikke noget, det er ikke noget man selv kan, man kan selv vælge, at man kun vil betale 600 om måneden. Det er noget, de laver selv. Det var flot vejr i dag, der stod måske inde der nogle timer, men det har også været rigtig koldt. Jeg havde ikke været ude for det, så jeg havde ikke noget. Jeg skal vaske den her opad, og så skal jeg lige på onsdag, når de lige penge kommer. Jeg vil lige købe 2 poser billig chips, chokolade og en rulle kiks. Det var ikke mere, jeg kunne have en lille pose slik. Sådan en meget lille en der til 12 kroner for. Lige med 6 stykker lakridser og 6-8 stykker vingummi, bare sådan lidt længe der. Det er under 15 kroner. Så er det sådan en lille længe, og så en plade chokolade og 2 chips. Og så gemmer jeg resten her til mit restskat. Det kunne være over 1500 kroner jeg skal tage, så det er meget godt at jeg har nogle ekstra penge gemt. Yes, jeg skal også have blandet saft ud af, men det kan vi også gøre. Så skal vi have fjernatteriet her. Vi skal også have tørret det her op her. Men ellers har jeg ikke nogen planer om noget som helst mere igen. Jeg vil bare gemme ugen her. Så vil jeg betale min regning og mandag den tirsdag den anden. Tirsdag den 1. december. Så når jeg betaler, så skal jeg købe nok mad indtil december, så jeg kan klare mig indtil jul. Og ellers også jul, så skal jeg også lige købe et eller andet ekstra, nogle brunkager, marcipan, et eller andet. Jeg må lige købe lidt eller et eller andet ekstra konfekt. Et eller andet mere, jeg kan sidde og gumle. Der er jo lang tid til jul. Men jeg skal have købt et eller andet til julen, så jeg kan, i hvert fald når jeg sidder alene, og jeg kan lave mig et eller andet noget flæskesteg i, i Netto. Nej, i Irma kan være, de har noget. Nu skal vi grave det her op, dejlige ris her. Der er lige til en gang aftensmad her. Jeg skal lige åbne her. Jeg kan gøre det forsigtigt her. Jeg får kommet ris ud på gulvet. Jeg kan vi lige have, der er lige en håndfuld ekstra snacks her. Åh, det går. Lige med noget brun sovs på. Jeg skal lige have lidt ekstra julen, så jeg har kleiner og brunkager, så det koster ikke så meget Lidl. Lidl har jo nok sådan noget discount julemad, pøns. Og det kan være, at Irma har sådan nogle flæskesteg med svær. Jeg køber færdigt. Og
Hvis jeg lige har på den her tallerken her. Vi har på sagtens, der er masser af arrangementer for egentlig. Der er jo andet end kirkens korsager og røde kors og sådan noget. Der findes også julearrangementer for egentlig privat, man betaler 300-500 kroner. Og så møder man her, det er der mange egentlig, der gør. Så har man noget pænt tøj på, og også er du med at drikke sig for fuld. Eller nu er jeg jo YouTuber, jeg kan selvfølgelig også tage noget pænt tøj på, og så bare drikke mig hjernehammerne lang. Og så tage mit videokamera med. Det kunne jeg godt. Julefrokost med Fede John. Det kunne da være sjovere der. Jeg kender ikke nogen af de med. Det er jo mange masse vildt fremmede voksne mennesker. Med pænt tøj, og så drikker vi bare skide fulde. Men jeg tror jeg ikke, om det også det, man kan optage på video. YouTube. Der er nogle regler med, hvad man kan optage og sådan nogle ting. Så man skal også lige passe lidt på. Jeg har altså reklamer på mine videoer. Så. Ej, jeg tror, hvis man, hvis man uploader for meget åndssvagt til YouTube, så tror jeg, at YouTube første omgang tager en straf til at få reklamer, så det er. Og hvis de er rigtig trætte af en, jamen så lukker det en YouTube-konto. Ja, jeg ved ikke, om man kan uploade til YouTube nogle vilde druk-videoer, hvor man er bare mega på. Og man er rundt fugle og opfører sig åndssvagt. Det tror jeg ikke rigtig. Der er altså også mange børn og unge, der kigger på YouTube. Det skal jeg lave. Det er bare en video her, jeg sætter på frit over. Og hvad der så på hver. Yes, men det var fint nok. Jeg er kommet næsten igennem november. Det var rigtig nok, jeg fik lavet en masse video. Jeg tror, jeg har lavet 500 timer ekogame-video snart. Men jeg har fået rigtig meget. Det er også godt nok, det lægger sig bare der på min YouTube-kanal. Så for nogen kan du se det en gang. Yes, men jeg har bare hoppet online igen. Jeg har rendt rundt ude i det, fordi jeg har bedst framerates. Når jeg er ude i slørken, fordi der er meget lidt objekter, der ikke. Man har en skov, der er der jo flere hundrede træer og planter og bjerge og alt det der, har de aller laveste, så render jeg rundt i slowmotion der. Men når jeg er ude i nørken der, ude i spillet, hvor der er sådan helt bare kun af kaktus og der er jo ikke noget, der er sandt, det er jo kun tekst også, fordi der er jo ikke nogen objekter der, der er kun kaktus og lidt planter. Så. Der kan jeg bevæge mig rundt sådan normalt. Så vil jeg spise lidt pomfrit, og så kan jeg jo lave den der kolet, kan jeg jo lave som natmad eller i morgen til frokost. Tirsdag morgen, så vil jeg bare koge nogle ris hen over middag der. Det kan nok måske ikke holde sig til i morgen også, det gør jeg nok ikke. Jeg må lave den som natmad. Yes. Men det er sådan set min dag nu. Det er min data her. Jeg vil bare spille computer og så. Så sætter jeg pomfrit over, så vil jeg spise dem. Så nu er der klar til pomfritterne her. Jeg har simpelthen lavet en video på et kvarter her. De hygger sig. Jeg tror lige, det tager længere tid, end man regner med. Det tager nok mere end 10 minutter at varme sådan ovnen op til 200 grader. Så den står 180. Nu giver vi 200 grader en halv time. Yes, og nu er det blevet mørkt. Så kan vi skrue for her. Nej, skal vi lige... jo, det kan vi gøre der. Lad os bare skrue for. For natten, da nu er solen går ned til klokken 4:15 eller sådan noget. Yes. Ja,
Jeg vil godt skrue for nu, men vi har ikke mere tid ind. Du skal ikke have to på ind. Det glemte jeg, Jes. Kort. Vi har ikke mere tid.